glad for, at vi har fået det til sammen. Ja, det er så hyggeligt. Jeg vil ikke sige det, vel? Men han er bare slet heller ikke moden nok. Altså, han, det er jo et barn. Nej, men ved du, jeg havde det sådan lidt, at det er bare ikke fedt at være sammen med en, der ikke har styr på ting, der ikke ved, hvad han vil med sit liv og sådan noget. Nej, ikke sådan. At være sammen med en mand, som, hvor man skal sige, husk nu at samle dine boksershorts op, og husk at gå ud med skraldespanden og sådan noget. Nej, det holder ikke. Det gider man ikke bruge sin tid på. Det er jo ligesom ikke sådan, at man får børn med, vel? Nej, det kan jeg kan slet ikke se det nu. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg har tænkt på. Nej. Altså, jeg vil jo ikke sige det, men... Han er ikke værd at samle på, vel? Han er ikke særlig voksen, vel? Men i hvert fald, du har en dejlig kjole. Hvornår skulle jeg bruge den? Det er en kort, hvid kjole, du kan have på en sommerdag. På en sommerdag? Ja. Mor, folk ved godt, at den har købt de lille. Nej, det gør de ikke. Men jeg har købt en fantastisk kjole, som jeg er meget glad for. Så. Vi kan godt finde en anden mand til dig. Mor, jeg vil slet ikke giftes. Nå. Det kan jeg godt forstå, når jeg tænker på din far. Ja. Men altså, bortset fra det, så har Claus en rigtig sød ven. Jamen, det er bare en, der hedder Carsten ude for skolen. Okay. Han er super tjekket. Okay. Han har en ejlærled. Ved du, hvor han bor henne? Ja, på Østerbro. Nå, fedt. Hvor stor er han, ved du det? Ret stor træer. Og så nyt køkken. Men han er ikke sød. Er det ikke du? Tyder på, at Heksene kan blive det næste store hit i USA. Den danske skuespiller og superstjerne Svend Ole Thorsen hørte bandet og inviterede dem straks til Los Angeles. Svend Ole Thorsen, det er ham, der hiver i trådene herover i filmbyen Hollywood, ikke? Og et lille eksempel på det, det er, kan jeg godt se. Han har allerede snakket om, at han har beskrevet et manuskript om os, og han er allerede helt vild med os. Ja. Og plus, han er med i Gladiator, hvor han får hugget halvdelen af foden af, mand. Er det ikke vildt? Han har brugt et år på at stå og kæmpe sværfight. Og så har han været verdensmester karate, verdens stærkeste mand, verdens bedste elsker. Ja. Og vi kan lige sige, at det er Grace Jones, der sagde, at han var verdens bedste til at være verdens bedste elsker. Men hvordan mødte to heavy rockere fra Danmark sådan en verdensstjerne? Jeg kom i kontakt med farfar og Chopper på computerspillet WoW. Computerspil er ikke kun for børn og enlige mænd. Svend Ole spiller flittigt World of Warcraft, hvor hans figur Strussen er en farlig kriger. Jamen altså, en aften så sidder vi der og spiller World of Warcraft dernede i sådan en dungeon, og så siger Strussen... ja, så siger Strussen, altså, som på det tidspunkt vidste vi ikke, det var Svend Ole, vel? Så siger han, jeg har hørt på det der musik, I lige gav mig på Skype der, og det er jo sygelig vildt, ikke? Altså... Og når Svend Ole øjner en chance, slår han til. Et stærkt team er kommet til Hollywood, og jeg tror, vi kan alle sammen profitere fra det, specielt mig selv. Så fremtiden ser lys ud for Chopper og farfar. Der er store planer om film og musik her i branchen, så succes, Oscars, Grammys, reach the sky. Og nu over til vejret med Ulla Skotte. Så er vi her, Chopper, du. Prøv at se, der har vi Stillehavet på venstre hånd. Stillehavet. Flotte huse og frippen på højre hånd. Damerne. De gamle damer lagt bag os. Ej, desværre, jeg gider ikke blive mindre. Hold nu kæft, og forud venter. Ja, hvad er det, der ligger forud? Kan du se det hele vejen til evigheden? Vældig lidt. Kan det være? Heksene! For life, mand. Jeg vil fandme bo sådan et sted som det her. Solskin og palmer, du. Tror du, han suger? Så du, han er på kush? Nej, overhovedet ikke. Oh, hallo, mand. 65-årig mand, der sidder og spiller Warcraft. Tror du ikke også, de lige har ham og Arnold der nede på stranden i badebukser og står og spænder sig lige? Lille fniser.
Svend Ole. Hej, drenge. Nå, er I ankommet? Hej, ja. Og det er dig, der hedder farfar? Jeg hedder Chopper. Chopper? Ja, jeg er farfar. Og det er farfar. Hej, hej. Sikkerhed. Tak. Vi er sådan lidt af... Du må vise lidt op og køre over det her. Ja, ja. Havde I en god tur? Ja, det tog 20 timer. Det var ja. Sådan lidt træt. Har I fået et godt hotel og sådan noget? Ja. Hele er perfekt, altså. Ja. Vi er ret glade for at være her. Ja, så for øvrigt har jeg jo sat en række møder op for jer begge to, ikke? Med nogle filmselskaber. Men jeg tænkte på til, hvis det er, det kommer så vidt, at vi kan få lov at lave en video om... Altså, jeg vil skide gerne lære at slås med svær, så det ser overbevisende ud. Så jeg er jo, uden at prale, så er jeg jo ekspert i det, ikke? For eksempel, vi lavede Conan the Barbarian. Ja, den har jeg set. Ja, den... Der tog jeg jo helt års sværlektioner, ikke? Men den vigtigste ting, det er vel nok, at man er i fysisk form. Fordi når man arbejder på film eller i musikbranchen, så er arbejdsdagene mange gange 15-20 timer om dagen. Ja, det er ikke en kop kaffe, det kan jo klare det, ikke? Eller, ja, men så i morgen, der tager jeg hen til Gold's Gym, ikke, og viser jer nogle små tricks, så I kan komme lidt i form. Ikke? Altså sådan noget på bjerg? Ja, sådan noget med vægter og sådan noget, men ikke fordi I skal være nogle store bøffer. Nej, men lidt. Jeg kommer her. Kan du give mig nogle af dem, du har fundet? Mangler du flere af de der shimmerscale-ål? Jeg skal have fire til. Lavede du nogensinde... Fik du nogensinde lavet den der mand til Regitze? Nej, jeg lavede sådan en super lækker sådan elverdame der. Hvem har hun spillet på den overhovedet? Ja, jeg tror hun spillede 20 sekunder, før hun droppede det. Så synes Rikke, hun gad ikke engang. Altså, hun gad ikke engang. Jeg tilbyder at lave en mand til en, det ville hun slet ikke høre. Nej, men jeg synes bare, det burde det mindste lige prøve det, og så rock så bagefter. Det kunne alligevel have været lidt fedt at sidde og game med Rikke nu. Savner du spurvepin, eller? Ja, det gør jeg altså. Ej, jeg synes da ikke, der er noget. Egentlig lige indrømme. Jeg savner det også rigtig. Så... Det må sgu da være livet, bare kunne sidde og game med sin dame. Eller selvfølgelig først knorte, og så derefter bare game. Okay, boss, hvad gør vi? Chopper? Yep. Du tager Abraxas. Og farfar, du tager Secundus. Yes. Og jeg tager dværgene. Jeg tæller ned til Pyroblast, okay? Er du tæt med mig, Chopper? Ja, kom. Cinco, cuatro, tres, dos, uno, kaboom! Det er godt arbejde. Hey, lige et øjeblik, der er lige en dværg til. Så, færdig med det. Ja, mand, ned med ham. Heksene, mand! For life! Nå ja, som en lille gestus har vi taget en værtsgave med til dig. En lille, som vi... Til deling. Vi lavede en lille tilum-æble der fra banken. Så stopper vi. Det gør man ikke her i huset. Det her, det er for tabere. Og her i huset, der er altså ingen tabere. Det må du sgu undskylde. Det var ikke fordi... Rigtige mænd, som I bliver en dag. De ryger så cigarer, okay? Jeg har tre kubanske cigarer. Den her koster $100, og de her koster $20 stykke, okay? Jeg ryger den her til $100, okay? Okay. Og så ryger sådan en hver, okay? Og så snakker vi ikke mere om det. Okay. Fordi man kan lave fejl, og det var en fejl. Ja, ja. Okay? Ja, ja. Men også lidt en krig. Vi snakker ikke mere om det. Nej. Ja, I er blevet tilgivet, og det er det største, man kan gøre her i livet, det er at tilgive, okay? Ja. Så. Tak. Tak. Nu laver jeg en cigaret med klar til dig. Nej, vi snakker ikke mere om det. Okay, men tak.
Den er jo stærkere end det, vi plejer at ryge, mand. Jamen hør nu her, så skal du ikke ryge en cigar. Hør nu her, I tager den ind mellem tænderne. Holder den med tænderne. Og så lukker du læberne om den. Tager den ud af munden. Og puster røgen ud, okay? Det er sådan, man ryger en cigar, okay? Det er sådan, heksene ryger cigaren. Heksene! Hold, ja. Det er stærkere, end ja, du plejer at ryge. Du er warrior, ikke? Jeg er fucking warrior. Du er ikke en lille spider. Nej, jeg er level 80. Men så kender du vel mange kendte mennesker herovre, sådan skuespiller, Steven Seagal eller ja, ja, en dame og sådan noget. Ja, da jeg mødte Steven Seagal, der var jeg i New York med Grace Jones for at tage flyveren til Los Angeles. Ja, da jeg hilste på Steven, der brækkede han min sådan, tommerfinger tilbage. Men ja, sådan her. Han tog min hånd sådan her. Og så trækker jeg ham til tommefingerne, ikke? Så trækker jeg ham til mig og trækker benene mod en vinder under ham. Så han faldt på måden i lufthavnen, ikke? Heksene! Hvad kan det gøre? Hvor sejt er det, heksene har nakket Steven Seagal? Hvad med sådan noget... Arnold, for eksempel, når du har arbejdet med ham, har du så ikke kommet til nogle gange lige og... Har du nogensinde kigget eller set hans... Har du nogensinde set Arnold nøgen, for eksempel? Cigaren virker åbenbart, ikke? Jeg har én ting at sige til det her. Det kan være vores guild. Men hvad med jer? Har I ingen damer? Altså, holder I ikke af dem? Jo, er I søde ved dem? Giver I blomster? I er jo mændene. I skal jo også bestemme. Altså, det er jer, der er bossen, ikke? Mm, det er det også. Ja. Jo, men vi siger altid, når jeg kommer til bossen hjemme. Ja, ja. Men Ola, hundene skal luftes. Ja, jeg sætter lige et møde. Nu. Og husk at tage poser med til dem. Hvis der pussy whip til dem. Jeg skal også lige... Hvem skriver du til? Du ringer ikke til Rikke nu, hva'? Chop, chop, chop. Hallo. Må lige stoppe der. Nej, jeg har lige lyst til at tale med. Det er dig, mig, L.A. mand. Chop, hallo. Jeg har lige lyst til bare lige at sige et goddag. Åh, oh, look. Chop, så ringer jeg også til Rikke til. Så gør det, mand. Okay. Hallo. Hallo. Chop. Far her. Ja, jeg ved det godt. Undskyld. Undskyld.